Det er fandme koldt at stå her. Jeg håber, jeg optager. Der står REC. REC, ja. Åh, nu skal jeg have hundet igen. Det er svært. Hey, hun faldt. Der. Hun var vældet nogle gange, hva'? Kom så, Jeanette. Nu har jeg dig lige på kornet. Jo, ej, nu kom der lige en foran. Så. Så. Det er bare flot. Og så er det første tur på Gustafbakken uden snor. Og den er altså så lang her. Husk nu, drej hele tiden. Det er flot det der, Jeanette. Det er flot. Og så husk at bremse. Ja. Ja, det er flot. Slår du dig? Ja. Okay, på numsen. Ja. Og vi kører stadig på Gustafbakken. Og hun er jo ved at styre på den. Lad være med at lægge dig ned. Ja, det er flot. Ja, lad være med at lægge dig. Lad være med at lægge dig. Og så kører du bare videre. Husk at dreje bare flere gange. Sådan, ja. Fem over to måneder. Så tager vi Gustafbakken i stiv arm. Ja, det er flot. Og så drejer vi. Ja, det er godt. Kan du se? Jo mere du drejer, jo mindre fart får du på. Kan du se? Er det ikke sjovere? Er det ikke sjovere end at køre over på de små bakker? Det er ikke fast. Ja. Er det ikke sjovere at køre herinde på de små bakker? Jo. Ja, så kører vi videre. Nu skal du holde snoren. Jeg skal lige optage noget mere video af dig. Godt køre lidt længere. Prøv at se, hvem der er kommet. Det er flot det der, Jeanette. Det er rigtig godt. Ja. Flot det der. Ah.
Og det er på Gustavsparken stadigvæk. Og det går jo som er flot det der. Og jeg har optaget ind midt i noget, som der ikke var rigtig særlig godt.